Så giv en stor hånd først til det blå ringhjørne. Vi skal i gang med den sidste amatørkamp, som der blev sagt, inden vi går over til de professionelle fights, som jo har et lidt andet regelsæt, det vender vi lige tilbage til. Men her har vi i hvert fald fra det blå hjørne, som skal ind. Og det er Lütjau. Og det er en kamp i mellemvægt. Og her har vi Tale of the Tapes. 5-5, det vil sige en rutineret fighter, der kommer ind, 187, og altså 83,9 kilo og 25 år. Ja, det er sådan lidt op og ned på, på præstationslisten med 5-5, må man sige. Ja, det er det. Det har været nogle tætte kampe, nogle af de nederlag, han har taget. Jeg synes, at Esben Lütjau er en på mange punkter undervurderet fighter. Han har faktisk stået i nogle ret fede kampe, hvor han har været tæt på nogle sejre. Men når tiden går ud, så er det op til dommerne at vurdere, hvem der har gjort nok for at overbevise om, at man tager en pointsejr. Og der har han altså stået nogle kampe, hvor han ikke lige har haft det sidste til at tage sejren. Ja, mine damer og herrer, så fik vi det blå ringhjørne op. Så skal vi selvfølgelig også have modstanderen. Vi skal have det røde ringhjørne heroppe. Og der kommer en modstander ud af lyset i det røde, og det er en modstander, som gør sin entré, kan man roligt sige. Det er dejligt, det er en del af sporten, det er Patrick Sandager. Det er altså den lokale kæmper, Patrick Sandager for Aalborg Martial Arts, der her går ind til en anden lokal kendt person i Nian med dobbelt A, som jo på alle måder skulle sende en lille smule stemning i de lokale fans, der er her i aften. Og han får hænderne fulde derinde, det er der overhovedet ikke nogen tvivl om. Men han får også fuld opbakning for en proppet hal. Ja, mine damer og herrer. Næste kamp er en kamp i middleweight. Og det må vi sige, som er en kamp om provinserne. Fordi i det blå ringhjørne, mine damer og herrer, fra Great Danes Fight Club i Odense, giv en kæmpe stor hånd til Esben Lütjau! Og med en smule hjemmebanefavorit, mine damer og herrer, har vi herovre på den anden side det røde ringhjørne fra Aalborg Martial Arts. Giv en kæmpe stor hånd til Patrick Sandager! Aftens kampleder igen, Mikkel Birk Olsen. Værsgo, middleweight. Ja, han har sine helt faste egne ritualer, kampleder Olsen. Det har han helt bestemt. Der er ingen tvivl om, at han styrer showet, når først burdagen er lukket. Så er det altså ham, der bestemmer, hvordan og hvorledes takten skal gå. Men nu er vi altså klar til det her middleweight-opgør mellem Patrick Sandager og Esben Lütjau. Patrick ligger hårdt ud her med en god exchange. Godt kryds her. Skifter lidt mellem southpaw og dodge kampstilling. Altså god her start her af den lokale kæmper i Patrick Sandager, som altså connecter meget godt ved at både gå til kroppen og gå højt med uppercutten. Og så kommer han med en uppercut. Slaget der i uppercutten til Patrick Sandager, der går på den kommer. Ryggen der. Jo, den kommer han ud af. Men altså Esben Lütjau der klar frisag første omgang. Godt næse kroppen her. Stadigvæk rystet Esben Lütjau. Patrick Sandager bliver ved med at slå det her uppercut. Skud fra Esben Lütjau, der bliver ved med at prøve at kæmpe for at se, om han kan forvente kampen og komme på toppen. Men godt spål her af Patrick Magni der, eller Patrick Sandager. Ruller han på benlåsen her. Spørgsmålet er, om han kan få nibaren. Altså, det er sjældent, vi ser en kamp, hvor der sker så meget på så kort tid. Men altså, Esben Lütjau, der bliver ved med at gå efter nibaren her. Se, om han kan få strukket benet ud.
Men Patrick Sandager, Lars Frisager ender nu på toppen i tøkkelpositionen. Gode slag her. Og der er godt og vel 1 minut tilbage her. Den sidder ikke dybt nok. Der bliver han altså lidt for ivrig. Patrick Sandager ender nu på bunden i stedet for under Esben Lytjau. Det ser også ud som om, der er et lille cut over det ene øje på Esbens ene øje. Første runde tilbage her, første omgang. Nu får han ryggen på Patrick Sandager. Så er spørgsmålet, om han kan strække ud med benene og på den måde få Patrick flad helt ud. Og så går han efter armbaren nu, men klarer altså ikke at få stort ud. Og stedet for ender på bunden her under den lokale kæmper. Godt slag her, ground and pound. 15 sekunder. Kan han passe på triangle choken? Det er et godt slag her af Patrick Sandager. Har han guillotine choken? Den når sig ikke. Går altså John Dong for første omgang. God første runde her af den lokale kæmper i Patrick Sandager, der altså var tæt på at nok sin fysiske modstander. Ja, der sker mange ting. Der var mange spektakulære ting. Det er jo to fighter, der tydeligvis godt kan lide at lave noget overrumplende. Helt klart. Og jeg synes, du har selvfølgelig ret i, Nick, at den lokale mand laver mange gode ting, men han bliver altså også ramt. Det gør han helt sikkert, men virker, hvis vi kigger på sådan 10 kampe, han virker ikke rystet af, at den anden faktisk er mere erfaren. Det ser vi også, når de kommer ind i de her tætte changes, hvor Patrick måske bliver en lille smule for ivrig, glider af, når han går på de her submissions, fordi han ikke lige er husende inden, når han får ryggen, eller han ikke lige connecter ordentligt på sin greb, inden han ligesom går efter submission. Men altså, jeg synes, han lykkes rigtig godt med de her korte uppercuts, hvor han lidt for meget egentlig slår dem, men de connecter altså, der får han altså i canvasen her i starten af første omgang, og nu er vi altså klar til anden runde her. Ja, nu må vi se, om Lytjau, han er kommet så helt over den tur, han fik, fordi han var, tror jeg, ret rystet. Men redde sig jo rutineret ud af det, må man bare sige. Et godt uppercut her af Patrick Sandager. Spørgsmålet er, om Esben Lytjau ikke begynder at læse dem snart og få noget vej. Du overhand. Ja, det er der. Det er der, Nick. Jeg tænker, at der skal han altså passe på. Den lokale Sandager. En god overhånd her af Esben Lytjau. Forsøg på question mark kick. Men altså, laver parade af Patrick, der skyder Esben Lytjau ind. Han virker altså stadigvæk en lille smule langsommere. God spil i backfist her, der connecter. Og forsøg igen her, altså underholdende at se den lokale kæmper i Patrick Sandager, der formår altså at sætte nogle flotte ting op. Nu skal han passe på triangle choken her. Han skal op med hovedet og komme ud. Skal vi se, om han kan passere til side control. Så er der altså mulighed for at sætte en god ground and pound op nu her for Patrick Sandager, der hele tiden holder sig på toppen, spoiler ud her i turtle-positionen og bliver ved med at presse fremad på Esben Lytjau. Gode slag her af Patrick. Men altså en Esben Lytjau, der bliver ved med at kæmpe. Nu skal han passe på hovedet, Patrick Sandager. Han ikke bliver fanget i en guillotine. Så er der altså en stående guillotine her, hvor han drejer ud og får skudt ind på dobbeltlæggen. Flot forsvar her af den aalborgensiske fighter. Men altså ender lige nu i en ligner en guillotine-forsøg, men så er der færdig for dybsiden igen, der mangler han altså lige at få husene ind. Så er spørgsmålet, er den der nu? Den sidder dybt. Den klapper der, der er så er det Patrick Sandager på hjemmebane i Aalborg. Med Vianney Chowk med 1 minut tilbage af anden omgang, og der er stående bifald i hele salen. Ja, den sad dybt. Jeg vil sige, det var et kæmpe fighterhjerte fra begge bokser her, fordi de blev ramt en del begge to, skal jeg lige hilse at sige. Men hold da op, og skete der mange ting. Vi så mange teknikker. Vi så rigtig mange teknikker. Vi så dem alle sammen nærmest. Spinning backfist, vi så submission-forsøg, vi så flotte uppercuts, knockdowns. En virkelig, virkelig underholdende kamp fra start til slut. Og altså en
en fantastisk... det ser vi også lige her, hvor han slår med bagom ryggen på sig selv. Og her ser vi altså afslutningen med rear naked choke i anden omgang. Ja, der var mange facetter fra MMA med her. Spinning backfist. Alt muligt, og det så spektakulært ud, men det er jo selvfølgelig også vigtigt, hvis man skal gå på vejen, at man så kom vi til kampen og afgørelse. 2 minutter ind i anden runde på en submission bliver vinderen i det røde ringhjørne, mine damer og herrer, Patrick Sane! Patrick, kom du hen til mig i midten. For et halvt år siden, der var vi her i Aalborg for at forberede det show, vi skulle have i aften. Der havde jeg en snak med, hvor du sagde til mig, at dit største mål lige nu, det var at tage en sejr på hjemmebane i Aalborg. Ja, for helvede! Dommen er af derude! Nick, jeg har fucking glemt, at jeg stod her med dig. Da jeg var 14 år gammel, tog min far mig ind til dig i MMA. Og den her mand kom og gav mig en autograf. Jeg viste for den dag, jeg skulle være fighter. Og nu står du fucking her som min kommentator. Det er en ære! Fuck mig. Patrick, vi ser dig i første omgang. Du sætter en flot serie op. Du får nogle gode uppercuts ind. Du får ham rystet, får ham i kanvassen. Får ikke submission ind. Var du overbevist derfra, at sejren den ville være din i aften? Jeg vidste godt, sejren ville være min. Jeg har lagt alt det hårde arbejde ind. I flere uger måneder op til nu. Jeg har givet mit alting. Og hvis man giver ting til alting, så får man alting tilbage. Alle kan gøre det, hvis man bare tror på sig selv og kæmper hårdt. Kom for Alba! Patrick